Okay. Nu står vi så her med Danna, som vil fortælle lidt om jødedommen. Okay. Hvorfor må jøder ikke spise svinekød? Det må de ikke, fordi det står der i Bibelen, at de ikke må. Og det er sådan lidt, i deres tro der er det sådan lidt et urent dyr. Så det er noget med tro at gøre? Ja. Okay. Hvorfor bliver der holdt sabbat eller shabbat? Der bliver holdt shabbat, fordi at det er ligesom, lidt ligesom i religionen vores den 7. dag, det er sådan den hviledag. Altså Gud lavede verden på 6 dage, og så hvilede han den 7. dag. Og det bliver så kaldt shabbat i jødedommen. Og hvis man er meget troende, så må man ikke køre bil eller noget. Så må man må heller ikke drikke alkohol, hvis det er det. Man skal bare blive derhjemme og bare slappe af. Okay. Er der forskel på jøder? Ja, der er meget forskel på jøder. Der er nogen, der er almindelige jøder. Så er der de religiøse og de ortodokse. Og ja. Hvad er forskellen for deres? Er det noget med tro at gøre, eller? Forskellen er på, hvor meget de som går op i, hvad der står i Bibelen. Okay. Sådan læser nærmere på, hvad det er, de ikke må, og hvad de ikke gerne må. Hvad er så de mest troende inden for det område? Hvad de mest altså hvem der er de, altså det er de religiøse. Okay. Og så kommer ortodokse og de almindelige. Altså de religiøse og de ortodokse, det er lidt det samme. Okay. Det er bare fordi de ortodokse, det er mænd med jødebriller og hat. Ja. Sker der sådan noget specielt, når der et familiemedlem dør? Ja. Når et familiemedlem dør, så skal han begraves inden for 24 timer. Og så derefter så skal man sådan sørge i 7 dage, hvor en masse familiemedlemmer langt udefra, de kommer og besøger en, og ligesom, så det bliver sådan en stor familiesammenkomst. Og så de nærmeste, de beder om morgenen, om middagen og om aftenen. Og det er så mest mændene, og så lige hvis medlemmen. Vi har en ting, der er død. Dens kone, hun beder også, ligesom mændene, men det er mest mændene, der beder, det er ikke så meget. Så mændene, det er dem, der beder og sørger for, at de kommer ordentligt i stedet? Ja, på en måde. Det kan man sige. Ja. Er der noget med helligdagene? Har I nogle ritualer eller sådan noget? Ja. I om helligdagene, så for eksempel, altså man læser op fra Toraen. Mændene gør sådan noget. Læser op fra Toraen, inden man spiser. Og så skal man sige amen til sidst og sådan noget. Og man drikker vin, inden man spiser også. Okay, hvad er meningen med gravmuren? Altså, for mange år siden, så kom romerne og indtog det nutidige Israel. Og så væltede de, hvis man kan sige det er et palads, som nu er blevet til gravmuren. Altså det lille stykke, som er gravmuren. Det har engang været et stort palads, og det var sådan en kæmpe synagoge for jøderne. Der var ingen andre synagoger, som så i en kirke. Det var der ingen andre steder i landet. Så når man skulle bede i sin kirke, så kom man sådan cirka 2 gange om året, og så gik man til synagogen, eller paladset, som er i Jerusalem. Og så kom romerne og væltede det her palads. Og så det eneste, der blev tilbage, det er den her, som i dag hedder gravmuren. Og der kan alle jøderne komme til og sørge over, at paladset eller synagogen engang faldt. Men man kan også sørge over andre ting, personlige ting. Eller skrive hvad man sørger over på en seddel og sætte det ind mellem murstenene på gravmuren. Tak fordi vi måtte interviewe dig, Danna. Selv tak.